Jeg ved, at forskellen mellem indvandrere og flygtninge er, at indvandrere selv vælger, at de gerne vil fra det ene land, hvor flygtninge bliver nødt til at flygte ud af landet, hvis de gerne vil afsted, for ellers bliver de enten dræbt eller kommer i hårdt arbejde. Min holdning til flygtninge er, at de rigtig gerne må komme ind i landet. Da jeg synes, det er okay, at de gerne vil væk fra deres land, hvis de selv bliver dræbt. Men hvis de har gjort noget slemt, så synes jeg, at de skal blive i deres eget land, hvis det er derfor, de ikke må være der. Og indvandrere synes jeg, at det måske er lidt plat, at de gerne vil ind i andre lande, bare fordi de ikke synes, det er sådan helt vildt rart at være i deres eget land. Det påvirker mig ved, at flygtninge kommer ind i sådan, samfundet ved, at der kommer mindre arbejde på pladserne. Jeg synes ikke, at indvandrerne har lige så stor grund til at skulle være på asyl, ligesom flygtninge har, da flygtninge bliver smidt ud af landet. Og derfor burde de blive taget ind på andre. Hvis der stod flygtninge og indvandrere ved landegrænsen, og jeg selv skulle vælge en af dem og sætte ind, vil jeg helt sikkert vælge flygtningen, da det er den, der ikke ved, hvor den skal ellers flytte hen. Hvis der kommer flere flygtninge ind i landet, vil der helt sikkert komme mindre arbejdspladser, da de gerne vil have et arbejde, når de er her. Men de kan jo komme på asylcentrene, som helt sikkert vil hjælpe mange, ved at de så også kan få arbejde i deres kreds. Men det vil helt sikkert sådan, gøre samfundet værre, ved at de kommer ind. Ved indvandrere synes jeg bare, at de skal blive deres eget sted. Det er for det meste også dem, vi hører, der det er dem, der gør kriminalitet i ghetto-miljøerne. Flygtninge gør noget godt ved Danmark ved, at når de kommer ind, så tager vi imod dem. Og på den måde, der får vi mere omtale som et rigtig godt land. Ved at vi tager andre mennesker hen, når de har det svært. Jeg tror, at truslen skal være meget stor, hvis du vælger at, som flygtning ikke at vil flytte, men at du hellere vil blive i dit eget land. Ja. Fordi som flygtning vil du højst sandsynligt altid gerne redde dig selv før alle andre. Og på den måde vil du så også sige, at hvis du nu bliver troet på livet, så vil du helst flytte væk med din familie, så du kan leve sammen med dem.